Hvad siger du til, at du blev mor i så en ung alder? Så det er simpelthen, det er faren, det der. Okay, Mørk, det er så dit barn, ikke også? Er det en dreng eller en pige? Han hedder Lars Marianne Annette Nielsen. Okay. Tanja, hvordan malker man et barn? Eller hvordan fodrer man et barn, Tanja Mørk? Skal lige have en tale? Med en ny forsøg. Okay. Der skal også ringe Tanja tilbage. Ja, det er Tanjas nye barn. Prøv at se Tanja på et barn. Med hvem, det ved jeg ikke sige. Jeg vil ikke sige det. Det er også det. Lykkelig family. Ja. Tanja, hvordan trøster man en baby? Det er okay, skat. Tanja, hvad vil du gøre, hvis du blev sur på babyen? Hun har det ikke så godt. Tanja, hvorfor er det, du holder det? Og det er så faren, der kommer der. Jeg vil ikke sige, hvad faren er. Hun er ikke opfyldt med ham her. Hun er også god numsning. Dejlig soft. Ja, og der er hul, og hun hedder Lars Bum. Og det er så de to fædre derovre. Nej, jeg vil ikke sige, hvem det er. Okay, hvem af jer to har gjort Tanja gravid? Okay, Grosen er helt sikkert faren. Nej! Du vil aldrig nogensinde gå i seng med en sort alligevel. Ja, hun er Annette. Okay. Hun vil bare sutte af mig hele tiden. Okay. Jeg tænker, at man kommer med arme til de her 3 eller 2. Der er nogen, der gør det. Rosen, hvor kunne du finde på at gøre Tanja gravid? Hjælper du Tanja med at passe barnet? Gør det, skat. Tanja, har du andre gode råd til gravide kvinder, der snart skal til at have et barn? Pas barnet. Okay. Hold det op ved brystet i en halv time til 20 minutter.